Er du klar over, at her hos OJA-biler har vi i over 30 år hjulpet danske virksomheder med leasingaftaler? Skulle du have indgået en leasingaftale ved en konkurrent eller lignende, og ser det uoverskueligt ud, tager vi gerne en snak og prøver at se, om vi kan finde ud af, hvad der er op og hvad der er ned. Nu går jeg rundt her i vores udstilling med masser af personbiler omkring os. Det er nok noget af det, vi er allermest kendt for. Men hver evig eneste år leaser vi rigtig mange nye varebiler ud, fabriksnye af alle mærker. Vi kan give jer den frie rådgivning. Vi er ikke mærkeafhængige, så vi finder nøjagtigt den varebil, der passer til dine ønsker og behov. Er du den lille håndværker med en enkelt bil eller to? Den store entreprenør med rigtig mange biler? Vi har alle slags kunder her i butikken. Ring og lav en aftale med mig, så skal jeg fortælle jer sammenhængende i leasingaftaler. Så I forstår det. I ved, hvordan det hænger sammen. Hvad er retsværdierne? Med eller uden afgift? Alle parametrene kommer vi igennem.